En af denne sæsons overraskelser i Superligaen er AaB. Det skyldes ikke mindst frisk angrebsfodbold, godt styret af Peter Rasmussen, der er tilbage i AaB på lejebasis fra hans tyske klub, VfB hedder det, Stuttgart. Peter Rasmussens succes på AaB's hold har blandt andet fået Brøndby til at spærre øjnene op, og de er interesseret i at købe ham. Men Brøndby kan godt spare sig. Du har sagt nej tak. Hvorfor har du egentlig det? Så en af grundene er, at jeg befinder mig rigtig godt her i Aalborg, og jeg synes, at vi har et rigtig godt hold i år. Jeg synes, vi har et godt spillermateriale at bygge videre på. Det er en af grundene til, at jeg helst vil blive her i Aalborg. Men et tilbud fra måske Danmarks bedste klub, kan det ikke friste selv dig? Det er helt klart, det er fristende, ikke? Og jeg er glad for, at de har vist interesse for mig, men i øjeblikket er det vigtigt for mig, at jeg får min selvtillid tilbage, og så må vi så se senere hen, hvad det kan føre til. Og så til dagens kamp, hvor B1903 havde henvist Michael Mannicka til udskiftningsspiller, og Brian Rasmussen til højre var sat helt af holdet. Men det hjalp nu ikke gæsterne, for der stod AaB på det hele. Der er spillet 15 minutter, bolden ud til Jasø, og han finder nummer 13 Jens Jessen og 1-0 til hjemmeholdet. B1903 havde ikke mange chancer, og kendetegnende for det, her nær selvmål, er AaB's Henrik Rasmussen. Nej, så var der anderledes fart over AaB, og især Jens Jessen, der er kommet til fra Vardas 3. divisionshold. Gode driblinger her, men svag afslutning. Men 1-0 til AaB efter 45 minutter. B1903 satte Michael Mannicka ind fra anden halvleg start, men det hjalp heller ikke. For AaB var toneangivende og havde masser af chancer. Og her godt nok 2 AaB-spillere inde i målet, men det tæller ikke. Nyt AaB-angreb. Flot gennembrud af Kalafasius i kampen med 1903's Jørgen Ulbjerg. Og straffespark, siger dommer Henning Lund Sørensen. Store protester fra B1903 spillere, og det forstår man godt, for prøv at se her. Jørgen Ulbjerg rammer bolden først, og AaB's Kalafasius i bedste Hollywood-stil. Og AaB's angrebsbak Søren Larsen sikrer scoring til 2-0. Nu var 1903 for alvor knækket. Torben Piknik går helt fejl af Søren Larsens aflevering, og den tidligere topscorer i 3. division Vest, Jens Jessen, svigter ikke 3-0 til AaB. Så er der frispark til B1903 fra anfører Pierre Larsen, og han finder indskiftet Michael Mannicka, reducering til 1-3. Men der var mere i AaB. Jens Jessen finder Peter Rasmussen, og efter lidt klumpspil scorer Peter Møller til kampens slutresultat 4-1 til hjemmeholdet over B1903.